sidder her med et ganske interessant dokument. Det er overenskomsten mellem Schade og mig om filmatisering af hans roman Mennesker mødes og sød musik opstår i hjertet. Jeg var taget ned i Laurits Betjent for at træffe Schade og for at foreslå ham den her filmatisering, og han synes det lød interessant, men han ville dog lige tænke sig lidt om. Og så aftalte vi at mødes et par dage senere, og dengang hos Brøndum. Og der havde jeg så taget et udkast med til en aftale. Og den kiggede han på, og så sagde han, ja, det kan vi da nok blive enige om, men lad os så mødes igen om et par dage, og denne gang i Skinbuksen. Og så mødes vi i Skinbuksen, og det er, hvor jeg sidder nu. Og det var den 28. november 1966. Og der havde vi så i mellemtiden det samme dokument, men nu havde Schade ombestemt sig. Nu ville han ikke længere have sine penge udbetalt på stedet. Nu ville han gerne have pengene sat i filmen. Og derfor måtte vi også rette i manuskriptet her, eller i dokumentet, og sætte nogle små stjerner udenfor. Og så på bagsiden så skrev vi, at Schade i stedet for at få pengene udbetalt, lå han bestå i filmen. Og det var så mænd ved det her bord, vi sad og skrev det under, som sagt den 28. november 1966. Jeg jo havde troet det værste, da jeg hørte, at Mennesker mødes skulle filmatiseres. Og at den var blevet filmatiseret, så tænkte jeg, nej, hvordan pokker kunne man forestille sig det gjort? Det er da næsten umuligt. Og det er det selvfølgelig også. Og det var det også. Men efter at jeg så havde fået aftale med Schade, så var det også indbygget, at jeg skulle samarbejde med Poul Borum om selve bearbejdelsen af romanen. Og Poul Borum var en stor Schade-beundrer, og Poul Borum, det var ham, der grundlagde forfatterskolen i Danmark. Han var en markant kritiker på Ekstrabladet og øvrigt selv en udmærket digter. Han gik frem på den måde, at han, efter vi havde aftalt, hvilket afsnit i bogen vi ville bruge, og hvordan vi ville dele den op, så satte han sig ned, og så skrev han en lang stribe digte, et digt for hver sekvens. Det er en historie om ro og ild og leg, om kvinder og mænd, om liv og død. Det er en historie om, at mennesker mødes, om tilfældigheders forunderlige lovmæssighed, om samtidigheder, om samspil og dobbeltspil. Det er en historie om kærlighed, om himmelsk og jordisk og djævelsk kærlighed, den himmelske Sofia, den jordiske Massehans, dæmonerne Deva og Shalof med flere, om sød musik, der opstår i hjertet. Det er en historie om mændenes naive ironi og kvindernes ironiske naivitet, om magt og mystik, om vold og død, om sejr. Pas på, den brænder, og lyt til den søde musik. Men det, som der var interessant for mig, og det, som holdt mig i spænding, da jeg så filmen, det er, at man har transponeret rytmen, det rytmiske princip, så at sige. Sådan så, at de glidende rytmer og de nøje kalkulerede sammentræf og kompositioner. Jo, men der er også synsbilleder, sansebilleder, som får symbolkarakter, ikke? Med toget, der kører. Ja, der er heller ikke sparet på de sensationelle symboler. Til den første sekvens skrev han følgende digt. Er der noget så erotisk som et tog, når det kommer brusende, når dampen står op af skorstenen, når stemplerne drejer som pumpende lemmer, når den store sorte krop glider frem, en slange af jern. Dunk, dunk, babadabumba, babadabumba. Til det skrev jeg så en forklaring på, hvordan det skulle forstås, det her første digt, til filmholdet. De underlige fortekster forestiller mig afviklet på et langt luftbillede af et tog, der arbejder sig opad i billedet tværs over Sjælland. Billedet tages med zoom, og efter teksternes slut zoomes pludselig ind til så nær som muligt, og så tekst på sort bund, er der noget så erotisk som et tog. Hvorefter zoombevægelsen fortsætter fra lavere højde og endnu tættere ind på toget. Beskrivende samleje symbolske billeder af togets stempler, skorsten og bevægelser, kulminerende i en trækoptagelse af toget, der kører ind og bakker ud 3-4 gange af en tunnel eller tunnellignende vejoverføring. Symbolikken nærmer sig komik, fræk, pågående, ublufærdig fra starten.
for så igen at ende i et roligt luftbillede af toget. Måske flyver vi ud til siden og zoomer ind på en bestemt kupé. Men det blev nu aldrig sådan noget, for vi havde hverken flyvemaskiner eller... Men det er jo mødet, der interesserer ham, mødet med andre mennesker, mødet med pigen, det forunderlige, elektriske, uventede møde. Ikke? Og det er jo også det, han udfolder i romanen, og dermed filmen, mennesker mødes, og sød musik opstår i hjertet. Det er jo i sig selv en fantastisk historie, som den er beskrevet der. Fantastisk mange historier, ja, mange som bliver flettet ind i hinanden, og hvor personerne skifter identitet. Og den erotiske energi kan man næsten betegne som romanens hovedperson, men det er selve mødets energi, der er hovedpersonen, og de optrædende karakterer er nærmest bare det, som tilfældigvis inkarnerer den, er dens instrument. Og derfor er det måske også, at man føler, at der er en intens energi igennem hele bogen. Man kan næsten fristes til at sige, at Shade, han skriver, selv når hans historier ikke fremstår specielt narrative eller fortællende i deres anlæg, så fristes man alligevel til at sige, at han skriver spændingsromaner. Fordi det, som hans romaner handler om, det er den erotiske spænding mellem menneskene, der så mødes, og så forløses den, og så springer den videre, og gnisten springer så fra person til person, og fra hjerte til hjerte, eller måske også lavere organiske steder end hjertet. Men det er det lave, det såkaldt lave, som Shade han ophøjer til noget, som han vil lære os aldeles ikke er lavt. Det er simpelthen med livets mening. Han skriver et smukt sted, altså det hele. Det handler om at gøre livet til en lykkelig sammenhæng, og hvor springende hans romaner end er, og hvor unarrative hans historier end fremtræder. Så er de stadigvæk hængt sammen af den følelse af lykkelig sammenhæng, som skabes via spændingen, som aldrig forlader dem. Svend Møller Andersen, den sidste viking fra minefeltet, kan man vel kalde det. Det kan man roligt. Det kan man roligt kalde det. Ja, fortæl lidt om, hvad var minefeltet egentlig? Det var jo noget, der strakte sig ned fra noget, der hed Laurits Betjent. Det var det, vi kaldte det for udgangspunktet. Og så herop til Skinbuksen, hvor vi sidder i øjeblikket. Ja. Det var sådan set grænserne. Ja. Ikke? Ja. Og hele det område, det var næsten ukendt i gamle dage. Ikke? Men det var noget lignende Montmartre i Paris. Det område med kunstnere, malere, komponister, forskellige forfattere, alt sådan noget. Men nu er det jo altså helt forsvundet, og det eksisterer ikke mere. Han er vel en af de få forfattere, som man kan sige, med et moderne udtryk, som jeg jo ikke havde, men altså brandede sig selv, som den lyse digter Shade, hvilket han allerede gjorde i sin gennembrudsdigtsamling, kan man vel kalde den, fra 1930, Hjertebogen. I allerførste digt... Nej, det var den levende violin, ikke? Der sluttede... Men... Ja, det var hans første digtsamling. Ja. Hvor at det sidste digt, typisk Shade, med en typisk shadesk spøjshed, så hedder indledning. Det sidste digt, hvor han så proklamerer, jeg er Shade. Og så er det første digt i den næste egentlige lyriske digtsamling, hvis vi springer Sjov i Danmark over. Der siger han så, kender I den lyse digter Shade? Ja. Og der tegner han ligesom et billede af sig selv, som han holder ved lige, og som også glider ind i den offentlige mytologi, sådan så at det er det, man faktisk kommer til at kende ham som. Plus at han altså også i tiltagende grad begynder at rendyrke et billede af sig selv og af den verden, han oplever, som lys og idelig harmonisk, hvor at skyggerne så træder tilbage. Der kunne jeg tænke mig forresten, nu ser jeg, at du har taget den her bog med, så vil jeg lige at vise det her billede, som jeg synes er virkelig fascinerende og talende. Det her billede, det er jo faktisk nærmest et symbol på den side, som han viste udad til, den lysere, men alligevel med noget mørkt i. Og så er den fuldstændig sorte
dæmoniske, som er fremherskende i hans tidlige forfatterskab. Men det var den lyse, medierne var optaget af, eller aviserne, Lige han var præcis. tit i avisen. Denne her, Ja. det var det ansigt, han viste udadtil, som bare er fuldstændig lysende og skyggeløst, nærmest groteskt sådant. Og Men han udfyldte jo digterrollen godt med det der med navnsnævnelse og jeg, og pressen fulgte ham jo, og hans muser, når han skiftede muse. Det var jo også et stort nummer, at han omgav sig med smukke sin kvinder. dronningerække. Ja, det var egentlig ret tidligt, at en digter på den måde kunne ganske bevidst lancere sig selv, og som den lyse, mens han egentlig undertrykte den mørke side. Hvad man også kan se på alle titlerne på bøgerne efterhånden, det er kærlighed og kildevand, og der er kærlighed i luften. Ikke? Jordens største lykke. Ja. Det bliver mere og mere superlativsk, og til sidst kulminerer det med, at han opkalder digtsamlingerne efter sig selv til med. Så hedder det Shades Højsang, og så hedder det lige efter symfonier, ikke? Yes, Shades symfonier. Man kan jo ikke altid slutte, eller kan dårligt slutte fra værk til liv, altså at hans liv var, som han skriver det. Nej. For man skulle så tro, at det var en evig lyksalighed at være et fattig digter, der lever på værtshus og har en muse, som er lige så fattig. Jo. Nu kneb det jo samtidig med Schade, at han skulle bo nogle steder. Ikke? Altså det skete jo samtidig, at det var lidt med sovepose på en trappe og sådan. Ikke? Eller også var han hjemme for eksempel hos mig, ikke? Og sov og sådan noget. Så det var sådan lidt flakkende det hele. Så det var jo helt specielt liv. Men han understreger jo netop det lyse hele vejen efter kriserne i begyndelsen, kan man sige, med titlerne, ikke? Som om det var lutter lavkage, alt sammen. Men den mørke side, som man også kunne se på billedet, den er jo tidlig på færre, og det er noget, han vælger fra i sit offentlige billede, og for en meget stor del også i hans poesi. Sjov i Danmark, versromanen, vi talte om, er jo en udviklingshistorie fra barndom, skolegang i Viborg, eller Skoleborg, som det hedder, ikke? Og den store tur til København, den Odysseen. Og karakteristisk nok, så kalder han sit fødested for Skæve, ja, som jo er Skive, men som han jo identificerer dermed indirekte sig selv som værende skæv. Ja. Og det kan man jo også sige, at han altid er blevet opfattet som. Ja, da han lancerede måske ordet, ikke? Det har fået en særlig betydning i dag, som han egentlig har foregrebet med denne beruselse i livet. Men den handler jo så også om hans mislykkede affære med 2 kvinder, ikke? Som er vidt forskellige, en lys og yndig og en mørk og farlig, og den ene ødelægger det for den anden. Der står han til sidst med håret ned ad nakken på selvmordets rand. Den er Sjov, som han jo er hans pseudonym der, hans kaldenavn der. Og der slutter han med ordene, eller der dukker der så en lille pusling op, ikke, som siger, ikke dø, men bare grine. Og det bliver så på en måde hans underliggende program for det senere forfatterskab. Ja, det lyder jo lidt færdigt, men det er faktisk rigtigt nok, ikke? Og det kunne også lyde som en næsten uhyggeligt, kynisk, kalkuleret løsning på nogle indre dæmoniske kræftproblemer, som der heller ikke på den lidt, som vi vel alle sammen på et eller andet punkt er følsomme læser, virker helt overbevisende. For det kan ikke være rigtigt, at alt er denne lys og lykke. Men ikke desto mindre, så tror man på det, så længe man er inde i digtets egen verden, fordi den er lys og lykkelig sammenhæng af ord og klange, rytmer og harmonier og smukke tanker. En af de ting, der også gjorde ham til en interessant offentlig person, det var jo hans frisprog, ikke? Det er jo en uhyre dristig sprogbrug i tiden taget i betragtning, og at bruge ordet liderlighed som et plusord, ikke? Du lyser jo af liderlighed, din orm. Kælling er også et kælenavn, og alt det, som den snærpede borgerlige moral, de har på negativ siden i deres sprogbrug, det vender Schade vrangen ud på og gør det til positive, til og endda superlative ord for det smukkeste, som findes. Ja, på den måde er det jo led i den seksuelle frigørelse, der fandt sted i 30'erne, hvor sproget jo også ændrede sig, blandt andet, ser man det hos PH, at man tør bruge talesproget og føre det ind i skriften, nogle gange også i stavemåden. Og Schade skriver jo også fra første færd,
substantiver med lille bogstav, ikke, for at vise, hvor moderne, hvor lige til det er, og hvor fri adgangen er til alt det menneskelige, kan vi sige, uden at der skal tales med store forhindrende bogstaver. Men det med møde, synes jeg er forfærdeligt interessant, og som filmen jo giver godt, at de samme ting sker forskellige steder på kloden, mellem forskellige mennesker. Ikke? Der er parallelsituationer hele tiden, så gnisten, den er der overalt, den springer ud af den elektricitet, han taler så meget om, som svæver over himlen i København og sørger for, at mennesker mødes. Og omspænder hele jorden. Går jorden rundt, ja. Hvorfor fanden er de så taknemmelige? Jo, for hvis jeg ikke havde bedraget dem med deres kone, så havde min forlovede, der nu er min kone, aldrig bedraget mig med en fyr, der hedder Amandus. Og så havde hun aldrig sendt mig et telegram, så fik mig til at tage toget til Skanderborg. Og i toget mødte jeg så... De er hans massen, kan jeg tænke. Det er altså, det er næsten overjordiske ved Schade. Men nu er det jo ikke op at ringe der hver gang. Ikke? Nej, der er jo også mange forskellige niveauer i hans senere forfatterskab, hvor det er en repetition og en kunde, han tager i anvendelse. Men altså, synes du ikke, at Schade som få formår at i en mærkelig, magisk blanding af tematisk indhold og æstetiske formmidler, at beruse sin læser i en form for eufori, som er ham meget særegen? Ja, nu findes det jo i al god poesi, kan vi sige. Han har jo også sine forgængere. Sjovt nok debuterede han i Thøger Larsens tidsskrift Atlantis, ja. Ja, vist. Med det der digt, han først langt senere tager op i en samling, det der Konkyliens sang, hvor det også er en digteroplevelse, jeget som en syngende konkylje, ikke? Og hele den kropslighed og sanselighed, der ligger i det. Der er det jo lyst og lykkeligt. Hans måde at sige ting på var jo helt speciel. Han kunne jo bare sige for eksempel, blå, blå synger sommerblæsten i min sanselige krop. Det suser i mit hoved. Jeg er en konkyljeskal fra evighedens strand. Og når vi fik så nogle sætninger, så var vi jo helt derude. Og når så vi fik lidt til af disse sager, så blev stemningen jo sandt ikke ringere. Der er meget litteratur i ham. Han nævner selv en del digter, især den tidlige ende af forfatterskabet, Baudelaire, ikke, der optræder igen i den der meget omtalte hjertebog, der kommer allerede i 1930. Ikke? Og han nævner også kinesiske digtere, Li Po eller Li Taipei, hvad han nu hed dengang. 2 sider af hans personlighed, den skumle, dæmoniske, ikke? Farlige, som hænger sammen med sult og fattigdom også, og erotisk underernæring, kan man sige, eller savn. Og så den svævende filosofi, hvor alting hænger sammen på sådan næsten daoistisk måde. Men billedet der, vi havde fremført, det spaltede ansigt, fortæller jo om, at det er jo ikke så uproblematisk med den der eros, der svæver rundt, og elektriciteten, den er ikke konstant, den bliver også afbrudt en gang med en frygtelig strømafbrydelse. Ikke? Så beruselsen i musens dejligheder og kællingernes liderlighed osv. er også en overkompensation, kan man sige, for et tab, et frygteligt savn fra den her ungdom, og en afvisning formentlig. Man føler også, at den mand har haft så meget erotik i sig, at det ikke har kunnet aflades igennem én enkelt kvinde. At der både skulle digte og romaner og alle mulige mærkelige eksperimenter til, og druk og svir og borgerlig eksistensløshed til, for at han alligevel ikke skulle kunne få det til at hænge sammen, fordi der er ikke nogen tvivl om, det har da været en fuldstændig frustration for et menneske så begavet som Schade, ikke at kunne leve af at være så genial. Nu er al den erotik, vi taler om, at disse vældige energier, der er i Schade, de er jo ikke så ualmindelige. Det findes jo hos masser af mennesker. Ja, jeg har dem da sandelig også. Ja, lad os nu komme til bekendelserne. Men det interessante er jo hans evne til at bruge dem, ikke? Til at kanalisere dem og få sprog, få kunst, få poesi ud af det. Det er jo de færreste beskåret.